Jeg dropper bomben nu. I will drop the bomb. Der findes ikke psykiske sygdomme. Der findes faktisk ikke. Ja, der findes ikke psykiske sygdomme. Så er det sagt. Det er helt overbevist om, at det er forkert. Jeg ved, at psykisk sygdom findes, så... Jamen, min umiddelbare reaktion er, at det lyder meget mærkeligt, hvis man kunne finde på at mene sådan. Det er fuldstændig til grin at sige, at der ikke findes psykisk sygdom. Der findes ikke psykisk sygdom. Change my mind. Psykisk syg, mentalt forstyrret, tosset, sindslidende, kognitivt udfordret, sindssyg. Psykisk sygdom er et ukært barn med mange navne. Faktisk så er begrebet psykisk sygdom bare et mere moderne udtryk, en label om du vil, for et koncept vi har kendt til i tusindvis af år. Hvis vi rejser 7.000 år tilbage, til oldtidens Mesopotamien, der mente man, at sygdomme, både psykiske og fysiske, var guderne, der enten straffede eller testede sygdommenes ofre. Psykisk sygdom var en navnløs forbandelse og var altså et spirituelt spørgsmål og ikke et videnskabeligt. Datidens læger de tolkede på de syge symptomer og tillagde dem en spirituel betydning. Fra det gamle Egypten har arkæologer fundet et dokument, Ebers papyrus, som beskriver tilstande i mennesker som koncentration og opmærksomhedsbesvær, hysteri og melankoli. De forsøgte at hjælpe deres patienter ved at smøre dem ind i diverse kropsvæsker, imens de reciterede magiske tekster over dem. Terapeutisk behandling foregik, muligvis, i datidens diverse hellige templer, hvor præsterne også tilbød drømmetydning. I Europas middelalder, der finder vi endelig en decideret beskrivelse af mennesker, der er psykisk udfordret. De blev kaldt for galninge. I middelalderen var det en almindelig tro, at galninge skyldtes enten Gud, djævlen eller ond trolddom fra for eksempel hekse. Det var typisk op til kirken at afgøre, hvorfor en person var en galning. I kirkens øjne var galskab et moralspørgsmål. Er det Gud, der straffer dig? Eller er det måske djævlen, der har besat dig? Det svar, kirken kom frem til, ville typisk afgøre, hvilken behandling der skulle til. Og behandling, det kunne være alt fra pisk, blodtapning, eksorcisme, bøn, faste og udtømning af kropsvæsker. På trods af, at psykiske lidelser typisk blev anset for at være relateret til synd, blev der også undersøgt andre årsager i middelalderen. Nogle lidt mere moderne tænkende præster mistænkte, at det handlede mere om diæt, alkoholforbrug og sorg end om Gud og djævlen. Dem, der kun var periodiske galninge, blev kaldt lunatiske. I kender nok ordet bedre fra det engelske lunatic. Luna er navnet på jordens måne, og der var dem, der mente, at månen kunne skabe periodisk galskab hos nogle mennesker. Det er der udtrykket stammer fra. En af de mest berømte historier om galskab i middelalderen er historien om massedansemanien. Når vi så hopper lidt længere frem i tiden til tiden mellem det 16. og 18. århundrede, der går vi fra galninge til sindssyge.
På det her tidspunkt var vi nået langt nok i vores forståelse til at indse, at det handler mere om sindet end Guds vrede eller prøvelser. Dog vil jeg gerne hurtigt nævne, at mange moderne historikere mistænker, at mange af de hekseafbrændinger, der fandt sted i den her tidsperiode, skyldte psykisk sygdom. Jeg er meget tilbøjelig til at være enig med dem. Psykisk sygdom, eller sindssyge, som de blev kaldt, var almenkendt i denne periode. Shakespeare, han skrev flere værker, der omhandlede en eller flere sindssyge karakterer. Når vi tænker på psykisk syge i dag, så sidestiller vi dem med folk med fysiske lidelser. Altså mennesker, der har brug for behandling. Sådan var det ikke helt i slutningen af 1600-tallet. Her blev de sindssyge sidestillet med vilde dyr. De blev behandlet på lige fod med kriminelle i stedet for de syge. De sindssyge blev typisk sat i enten en arbejdslejr, et fattighus eller i fængsel. Nogle gange i privatejet galeanstalter. Hård behandling og jernkæder blev generelt betragtet som terapeutisk behandling. I midten af 1700-tallet var galeanstalter langt mere almindelige, og familier kunne afsætte deres familiemedlemmer, som de mente var sindssyge og derfor ikke var i stand til at brødføde. Flere ejere af disse galeanstalter var ikke sky for at være håndhændede over for deres indsatte med pisk og tæv, og heller ikke bange for at tale om det stolt og åbent. På nogle af de værste anstalter kunne de lokale borgere købe billetter til at komme ind og se de sindssyge for piskeslag. Som sagt, de sindssyge blev sidestillet med dyr og fanger, og ikke mennesker, der havde brug for pleje. Forståelsen af psykisk sygdom i den her periode bevægede sig langsomt væk fra et spørgsmål om sjæl og moral, over til et spørgsmål om organisk og fysisk fænomener. I 1800- og 1900-tallet tog vores viden og forståelse straks mere fart. Vi havde pludselig opdaget, at der var ting som syndromer og kendetegn, der adskilte dem, der var psykisk belastede, og at de derfor havde brug for hver deres behandlingstype. De indsatte i galeanstalter blev gradvist omdøbt til patienter, og mange galeanstalter blev omdøbt til hospitaler. Udtrykket psykisk syg dukkede op i starten af 1900-tallet, og man holdt for det meste op med at sammenligne de syge med dyr eller værre. Psykoanalyse blev udviklet i den her tid, og diagnoser som skizofreni, angst, depression og stress så dagens lys. Adskillige nye behandlingsmetoder dukkede også op i den her tid. Mange af dem var dog ikke evidensbaserede behandlingsmetoder. Der var for eksempel det hvide snit, elektroterapi, overladning og medicinsk behandling, blot for at nævne nogle få. Det var langt fra alle de nye behandlingsformer, der var effektive. Nogle af dem var direkte dødsfarlige eller forværende, men det var stadig en ung videnskab på et område, hvor vi kun havde lidt forståelse. Mange af behandlingsmetoderne fra det sidste århundrede har vi bevæget os væk fra igen, til fordel for mere effektive behandlingsmetoder og medicin, baseret på en bedre forståelse på emnet. Psykisk syg, som så småt er ved at skifte navn til kognitiv udfordret i psykiatrien, er i dag et anerkendt koncept. Hvis du er så uheldig at blive ramt af angst eller depression, så skal du ikke på galeanstalt. Tværtimod, du kan få behandling, dagpenge og generelt accept af, hvem du er og hvad du fejler i vores moderne samfund. Men vi er ikke i mål endnu, langt fra. Måske vil mennesker om 200 år se tilbage på os og tænke, at vi er primitive og måske endda barbariske i vores forståelse omkring psykisk sygdom og vores behandling af dem, hvor livet er en daglig kamp. Psykisk sygdom er måske anerkendt i dag, men der findes stadig mange fordomme omkring emnet. Og ja, der er dem, der direkte og hårdnakket påstår, at det slet ikke eksisterer. Videnskaben stiller stadig mange spørgsmål på området. Hvor meget psykisk sygdom skyldes arv, og hvor meget skyldes opvækst? Hvorfor kan en person blive ramt af alverdens psykiske diagnoser, imens vedkommendes tvilling intet fejler? Historisk set er vi kommet rigtig langt, som jeg håber, jeg netop har demonstreret for dig. Men jeg lover dig, vi har lang vej igen. Velkommen til i øvrigt, kære seere. Findes psykisk sygdom overhovedet? Nu har jeg hørt det igen og igen fra diverse konspirationsteoretikere, at psykisk sygdom er en ting, der ikke eksisterer. Deres bevæggrunde er som regel forskellige. Der er dem, der mener, at psykisk sygdom bare er et udtryk, der kan hjælpe lægeindustrien med at sælge mere medicin. Der er også dem, der mener, at folk blot reagerer forskelligt, og de forskelle tolker vi som psykisk sygdom.
Og så er der selvfølgelig også bare dem, der ønsker at skabe lidt røre i andedammen for at få opmærksomhed på internettet, som jeg forsøgte at demonstrere i starten af min video. Men så, på den anden side af hegnet, er der jo alle de her mennesker, der rent faktisk må leve i det. Jeg er her ikke i dag for at tale om konspirationsteorier, lægeindustrien eller andre bevæggrunde for, hvorfor man måske skal mene, det ikke er en ting. Der er dem, der lever i det, og det er på grund af dem, jeg er her i dag. I dag vil jeg gerne undersøge, hvad det er, vi kalder psykisk sygdom. Hvordan det påvirker ikke bare individer og pårørende, ikke bare Danmark, men hele menneskeheden. Som sagt, vi taler om en ting, som vi i en eller anden grad har kendt til i tusindvis af år. Uanset hvad det er, vi taler om, så vil jeg helt bestemt mene, at vi kan konstatere, at det findes. Hvad end det er. Det er i hvert fald ikke noget, vi har fundet på i moderne tider. For ingen nulevende person eller deres oldeforældre har levet i en verden uden psykisk sygdom. Det gik måske bare under et andet navn på deres tid. Den her ting eksisterer altså. Og jeg kan i princippet allerede tage jakken af og smide benene op på sofaen og slutte videoen af allerede her. Men jeg er ikke tilfreds. Derfor er jeg taget et smut ind til København for at lave det her ambitiøse projekt. Og det er mit håb, at du har lyst til at følge med, når jeg prøver på at grave lidt dybere i emnet og tage ud og besøge nogle mennesker, der til dagligt enten arbejder med eller kæmper med psykiske lidelser. Jeg håber, vi kan blive klogere på emnet sammen og finde ud af, om psykisk sygdom vitterligt er en ting, og hvor meget det fylder i et menneskeliv og i vores samfund. Hvis du, der sidder på den anden side af skærmen, selv har en diagnose, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du er her. Lad os komme i gang. Jeg vil gerne starte med at tale lidt om den videnskabelige metode i stedet for psykiatri. Jeg startede min video ud med at snakke om, hvordan vi igennem historien har fundet på nye navne til det samme koncept. Sådan har det været med psykiske lidelser, men også mange andre begreber og definitioner har skiftet ordlyd igennem vores historie. Hvordan kan det være? Måske, som så mange af os, kender du en, der på et tidspunkt har sagt, videnskaben ændrer mening fra dag til dag, derfor kan vi ikke stole på den. Det er der som en enkelt forklaring på. For det første, hold op med at læse skraldvidenskab på Facebook. For det andet, har du nogensinde leget Tampen brænder som barn? For dem, der ikke kender legen, så går Tampen brænder ud på, at man gemmer en genstand, som en anden person skal forsøge at finde. Hvis personen så går i den rigtige retning, så fortæller man, at det bliver varmere og varmere. Og hvis personen går forkert, så siger man, at det bliver koldere. Når vedkommende så er rigtig tæt på at finde den her genstand, så skal man udbryde, Tampen brænder. Sådan fungerer videnskaben også, hvis man skal se simpelt på det. Vi bliver konstant klogere. Hver eneste dag, der lærer vi noget nyt, og kommer derfor nærmere og nærmere et korrekt svar til et givet spørgsmål. Der var en gang, hvor cigaretreklamer havde billeder af læger, der anbefalede det ene cigaretmærke over det andet. Vi troede oprigtigt engang, at rygning var sundt. I dag ved vi bedre. Jeg forsøger ikke at fortælle dig, om du skal ryge eller ej. Det er dit eget valg. Jeg bruger det dog som et eksempel på, hvordan man kan betragte videnskab som en Tampen brænder-leg. Videnskab handler ikke om endegyldige svar. Videnskab handler om at fortælle, hvad vi ved i dag. Det kan ændre sig i morgen, og det er ikke en dårlig ting. Det betyder bare, at vi er blevet klogere. Det samme har tydeligvis gjort sig gældende inden for psykiatrien. I stedet for landsbytosser og galninge, har vi i dag depressioner, angst, skizofreni og mange andre diagnoser. Vi er blevet klogere, og vi bliver det stadig. Så her er min påstand, når det kommer til vores forståelse af menneskesygen, sammenlignet med vores lange historie, så vil jeg sige, Tampen brænder. Også selvom jeg udmærket godt er klar over, at der er lang vej igen. Jeg lover jer, vi ved meget mere om 20 år, end vi gør i dag. Det er sådan videnskaben fungerer, og det virker. Men lad os vende tilbage til hovedemnet, psykiske lidelser. Jeg har været på besøg hos Merete Nordentoft, som er professor i psykologi, for at snakke om, hvad psykisk sygdom i bund og grund er, og hvordan vi ved, det eksisterer. Jeg er professor i psykiatri ved Københavns Universitet og overlæge ved Region Hovedstadens psykiatri, og jeg har arbejdet i psykiatrien, og der har beskæftiget mig
mest med, det er unge mennesker med psykose og selvmordsforebyggelse. Det er de to emner, der har optaget mig mest. Hvad vil være din reaktion på påstanden, psykisk sygdom findes ikke? Det er helt overbevist om, at det er forkert. Jeg ved, at psykisk sygdom findes. Så jeg har arbejdet som psykiater i mange år. Jeg begyndte i 1982. Og jeg har set rigtig mange tilfælde, hvor folk har bestemt haft en psykisk sygdom. Hvordan ved vi, at psykisk sygdom er en ting, der findes? Altså jeg vil sige, når man arbejder med psykisk sygdom, arbejder med mennesker, der har psykiske lidelser, så er det meget tydeligt, at det er ikke noget, de har fundet på, eller det er ikke noget, de selv har forårsaget. Det er noget, der bestemt findes, og også noget, der kan behandles. Så kan man sige, at dertil er der så kommet for relativt nylig, at man også kan se, at der er noget af det, som der er gener for. Hvor man kan sige, at der er nogen, man har en, ikke hver eneste person har en anderledes genetisk disposition, men vi har fundet gener, der disponerer for skizofreni og ADHD og depression. Hvordan kan man afgøre, om en person lider af en psykisk sygdom, eller om det blot er almen nedtrykthed, eller koncentrationsbesvær, eller hyperaktivitet? Altså, de fleste af de symptomer, der er ved psykiske lidelser, de er jo sådan en ekstrem form for noget, der godt kan findes hos mennesker, der ikke er syge. Og man må også tro, at de mekanismer, der gør, at man bliver syg, det i sådan en mild form, så er det sikkert gavnligt. Altså, det kan fx være gavnligt at være forsigtig, og det kan være gavnligt, og det kan også være gavnligt at have et vist niveau af energi, og det kan også være gavnligt at være mistænksom og eftertænksom. Og alle de her ting er jo noget, som vi på en eller anden måde bruger i vores dagligdag til at afbalancere os selv i forhold til omverdenen. Og jeg synes egentlig ikke, det er så mærkeligt, at noget af det kan gå galt. At der er nogle af de mekanismer, som ligesom alt muligt andet kan gå galt i vores krop. Hvorfor kunne så ikke også mistænksomhed blive ekstrem, for eksempel, ikke? Eller forsigtighed blive ekstrem, agtpågivenhed og måske også utålmodighed. Altså det kunne man tænke ved ADHD eller ved bipolar sygdom, at der var der ligesom skruet lidt for meget op for den knap. Men det betyder også, at på en eller anden måde, så skal man bestemme sig for, hvor på et eller andet stort kontinuum, hvornår vil vi sige nu, det her synes, det er for meget det gode, og det her er bare en variant. Ikke? Og det, i og med, at vi ikke kan måle det, men sådan er det jo også med blodtryk. Altså. Men der beslutter man sig så for, at hvis det er over så meget, så tænker vi, at det kan være farligt. Men det er jo, det er jo en skala, hvor noget af det er gråtoner. Hvilke typer psykisk sygdom ser I hyppigst? Altså, hvis man kigger på det i hele befolkningen, så er de hyppigste sygdomme, det er angst og depression. Der er jo en hel del af mennesker med angst og depression, som bliver enten ikke bliver behandlet, eller også bliver behandlet i primærsektoren, og ikke kommer i forbindelse med psykiatrien i hospitalsvæsenet. Hvis man går ind på en hospitalsafdeling og ser, hvad fejler folk, så er der rigtig mange, der har skizofreni, og også en hel del, der har skizofreni i kombination med misbrug. Så hvis man ser på, hvad der fylder sådan i hospitalsvæsenet, så ser det anderledes ud, hvis man ser, hvad der fylder i befolkningen. Men skizofreni er jo en sygdom, der rammer op til 50.000 mennesker om året, mens depression er meget større tal. Men der er nogle af de 50.000, altså de er jo forskellige faser af deres sygdom, og der er jo nogle af de 50.000, som har et velbehandlet forløb, og som ikke længere behøver hospitalsbehandling. Hvordan ser chancerne ud for en raskmelding for patienter med de her lidelser? Det er faktisk sådan, at de allerfleste psykiske lidelser, de kan jo spænde fra, at man er meget, meget syg og ikke i stand til at gå på arbejde, og nogen har endda brug for hjælp til dagligdags funktioner, så nogen, der bliver nødt til at bo på bocenter. Og så er der nogen, der kommer igennem det og bliver i stand til at gå på arbejde. Det er lidt forskelligt fra sygdom til sygdom. Angst og depression har en bedre prognose end skizofreni, for eksempel. Men alle sygdomme kan blive meget alvorlige, og alle sygdomme er der nogen, der klarer sig rigtig godt. Og hvis vi tager skizofreni som et eksempel, så ved vi, at der er cirka 15%, som
kommer så meget ud af det, så de både kan gå på arbejde eller uddannelse, og så de heller ikke har brug for medicin mere. Og hvis man lægger grænserne lidt anderledes, så er det en større gruppe. Vi ved også, der er cirka 30%, som ender med ikke at have psykotiske symptomer, og heller ikke at tage medicin, så er der så nogle af dem, der ikke er i stand til at gå på arbejde alligevel. Men der er altså en gruppe, som har en ret god prognose på. Altså en gruppe et eller andet sted mellem 15-30%, som det går godt for på lang sigt. Hvad med tilbagefald? Hvad siger statistikkerne? Der er jo en risiko for tilbagefald. Hvis vi tænker på folk, der har haft en psykose, så er der en risiko for tilbagefald. Og vi ved også godt, at hvis man tager medicin, så kan man nedbringe den risiko til cirka det halve. Man kan reducere den risiko ganske betydeligt. Men der er også nogen, som så også selvom de ikke tager medicin, kan klare sig. Men der er en... jeg tror, man må sige, at hvis man har haft en psykose og er kommet medicinsk behandling og holder op med det, så er der en risiko på mindst 50%, måske mere, for at man får tilbagefald. Så det er jo, der er jo en betydelig risiko for tilbagefald. Arv eller miljø? Hvad spiller mest ind, når vi taler om psykisk sygdom? Det er lidt forskelligt fra sygdom til sygdom. Altså, depression er nok den sygdom, der er mest miljømæssigt betinget. Og er selvfølgelig også nogle af de stressrelaterede, det der hedder PTSD, posttraumatisk stresssyndrom. Det er jo helt klart noget, der er i meget høj grad miljøbetinget. Men af de store klassiske sygdomme, så er depression der, hvor der er den største komponent af miljøbetingede faktorer. Og det er jo sådan dagligdags belastninger. Nu lyder det, som om det ikke er noget særligt, men altså belastninger, som rammer en i dagligdagen. Det kan for eksempel være altså fyring og skilsmisse og langvarige vanskeligheder. Det kan også, de forhold kan også spille en rolle, også hvis man har nogle af de sygdomme, der er mere arvelige. Altså skizofreni og bipolar sygdom er mere arvelige end depression. Men det er ikke sådan, at det slet ikke er påvirkeligt for miljøfaktorer. Altså for eksempel kan man godt ved bipolar sygdom, selvom vi ved, at den i ret høj grad er arvelig, så kan man godt have det sådan, at stressbelastninger i arbejdet kan gøre, at man risikerer at få mani. Og det samme ved skizofreni. Altså det kan godt spille en rolle, og derfor gør vi jo en hel del ud af at prøve at hjælpe folk med at tilrettelægge deres liv, så de ikke bliver for belastet. Hvor tidligt kan man typisk stille en diagnose? Det kommer an på, hvad det er for en. Altså, fordi der er jo nogle diagnoser på nogen, der optræder i børnealderen. Og det er jo typisk ADHD og autisme, som de mest almindelige. Der kan også være nogle andre børnepsykiatriske lidelser. Men hvis vi kigger på de sygdomme, som jeg interesserer mig mest for, altså især psykoser i skizofrenispektret, så i nogle tilfælde, så begynder det allerede i børnealderen. Så kan det begynde helt ned til 8-10 år. Men det mest almindelige er, at det begynder i slutningen af teenagealderen eller begyndelsen af 20'erne. Men det er jo individuelt, hvornår det for alvor starter. Og der er jo også nogen, der først får det senere. Men der, hvor der er flest, der får det, det er for at være helt præcis i 22-årsalderen. Jeg håber, at det gav svar på nogle spørgsmål, I måske selv sad med derude. Psykisk sygdom findes, og det gør i den grad ondt på os alle sammen. Det koster det danske samfund 55 milliarder kroner om året, ifølge en undersøgelse foretaget af Psykiatrifonden for få år tilbage. Og det gør derved psykiske lidelser til den største byrde for det danske samfund, når vi taler om sygefravær. Psykiske lidelser ligger på førstepladsen med 25%. På en fjern anden plads, der har vi kræft på 17%. Det her gør sig også gældende på verdensplan. Det er ikke bare her i lille Danmark, at psykisk sygdom er en stor belastning i samfundet. Faktisk vil hver tredje dansker komme i kontakt med psykiatrien mindst én gang i deres levetid. Rent videnskabeligt, så er der også dokumentation for, at visse psykiske lidelser får hjernen til at producere for lidt endorfiner, som hænger sammen med vores evne til at kunne føle glæde. Det er her medicinsk behandling kan hjælpe, og er endnu et stykke evidens for, at psykisk sygdom er en realitet. Så jeg håber, vi har fået etableret, at psykiske sygdomme ikke bare eksisterer, men også skal tages seriøst.
Vi lærer stadig nyt på området, hele tiden, og det skal vi fortsætte med. Men nok om samfund og videnskab. Hvad med det personlige? Hvordan er det at leve sit liv med en psykisk diagnose? Det vil jeg gerne finde ud af. Så jeg har besøgt en af dem, hvor livet kan være en daglig kamp. Hans navn er Mik, og han har været modig nok til at ville dele sin historie med mig og jer. Hvad er pænest med, nogen brænder? Det er som du har det. Det er op til dig, forfængeligt. Hvad er din historie? Jeg hedder Mik Arnholst, og jeg er 50 år gammel. Og jeg lider af bipolar lidelse. Det, der i gamle dage hed manodepressivitet. Min historie er, at allerede som spædbarn havde de store problemer med at få mig til at sove. Og min mor fortalte, at de gav mig sovepiller. Og så skal vi frem til, hvor jeg kan huske. Og det er sådan 6-årsalderen. Og det, jeg husker der, er, at jeg har det rigtig skidt. Jeg kendte jo ikke ligesom ordet dengang, men nu hvor jeg ved, hvordan depression føles, så var jeg i en moderat depression. Og den var konstant, og den holdt ved igennem hele barndommen, hele ungdommen, op i voksenalderen. Og først som 23-årig ændrede den sig fra at være noget, der sådan var der konstant, kun afløst af, for jeg er også alkoholiker, og jeg startede med at drikke allerede som 9-årig. Allerede første gang jeg drak der som 9-årig, fandt jeg ud af, at det var jo fuldstændig fantastisk, fordi at jeg jo slap fuldstændig for de her depressionssymptomer, og jeg blev faktisk manisk allerede der første gang jeg drak. Men den der sådan konstante depression stoppede i 91, hvor jeg er 23 år gammel, og ændrede sig til, at jeg derfra og hvert år havde en lang depression af varighed til 3-6 måneder, og meget, meget, meget svær grad af depression, total isolation, monsterangst og konstante selvmordstanker og mange timer før jeg kom ud af sengen og magtede ingenting, fik mad en gang om dagen, et eller andet som andre folk ikke gad at spise. Det var meget enkelt mad. Indtil da, der kan jeg ikke sådan rigtig få øje på det maniske. Ikke at det ikke har været der, men herfra det skifter, der begynder det at blive mere tydeligt, at jeg går direkte fra depression over i mani. Og synes selv, at det er vildt mærkeligt, at jeg ligger der i 3-6 måneder og er fuldstændig smadret, og så vågner jeg op en morgen, og så bare woo, så er der knald på. Jeg synes simpelthen, det er så mærkeligt, men det er enormt fedt. I skal vi 20 år tilbage, det vil sige 98, der har jeg fået min første datter. Og hun er ikke 1 år gammel, da hendes mor vælger, at vi skal skilles, fordi hun kan ikke magte at bo sammen med mig mere. Og tager selvfølgelig vores datter med sig, fordi det er mig, der lider depressioner. Jeg skal lige sige, at jeg er blevet ædru nu. Jeg blev ædru som 28 år i 1996. Nu er vi i 98. Og det vil sige, at jeg har ikke noget alkohol at medicinere mig med. Lige i røven af, at hun smutter, så bliver jeg manisk, kan jeg huske. Og det er en længere mani, og i slutningen af den mani, der scorer jeg min næste kæreste.
Og hun bliver mor til mine to næste piger. Og da den første pige også er lige under et år gammel, sætter hun stolen i døren, ligesom den første gjorde. Der var det bare alkohol, nu er det på grund af depressioner. Og siger, at hvis ikke jeg går til en psykiater, så går hun. Og jeg ville ikke til nogen psykiater, fordi jeg troede ikke på psykiatrien, jeg troede ikke på piller og den slags. Jeg troede dengang på sådan nærmest, det skulle løses af psykologisk vej, åndelig vej, et eller andet, til trods for, at jeg i 10 år eller mere havde forsøgt det, alt muligt. Ikke? Så jeg kan huske på et tidspunkt, der meldte jeg mig til et firewalking-kursus, fordi jeg ligesom havde den teori, at hvis jeg kan beslutte mig for at gå hen over glødende kul, hvilket er fysiologisk umuligt, og gøre et eller andet, så jeg alligevel kan gøre det, så må jeg for fanden kunne beslutte mig for at have det godt, ikke at være deprimeret. Altså det gav mening for mig. Dagen efter, der sad jeg stadigvæk deprimeret og havde det som, jeg kunne lige så godt have gået på cornflakes, det giver mig ingen skid. Bare et eksempel på, hvad jeg ligesom har prøvet for, altså, jeg har været forbi Scientology for den sags skyld i mit desperate forsøg på at finde et eller andet, der kunne gøre, at jeg kunne have det godt. Terapi og terapi og terapi og alle mulige alternative behandlere, alle mulige lort og ingen skid, der er hjulpet. Så jeg må jo gå til en psykiater. Han diagnostiserer mig med affektiv ustabil personlighedsforstyrrelse, tror jeg. Og får noget medicin, som er kendt for, at det giver mig maniodepressiv. Og det hjælper ikke en skid. Nu fik jeg en ny psykiater i Nykøbing Falster, hvor jeg boede, og han ændrede diagnosen til bipolar. Og jeg fik noget ny medicin, og det virkede ikke, og så fik jeg noget ny medicin, og det virkede ikke, og fik jeg noget ny medicin, og det virkede ikke. Og så blev jeg ved, og blev ved, og blev ved, og blev ved, og kombinationer, og mere det ene, og mere det andet, og ramt med røven. Og det tog 13 år i det her medicinsk forsøg helvede, før at man fandt noget medicin, som virkede. Og det morsomme er, at det medicin, der virker, som jeg nu har fået, i 2,5 år har jeg været stabil. Det blev lanceret i 1954. Muligvis verdens første antidepressiv medicin. Inden jeg fik det medicin, og det er jeg sådan en lille smule mopset over, ikke? For jeg synes godt, de kunne have givet mig det medicin inden, der når de lige at give mig noget elektrochok. Og det er ikke fordi, det er tvang, men altså, hvad fanden skulle jeg stille op, mand? Jeg var fuldstændig død af depression. Jeg havde lige forsøgt selvmord. Ja, og så fik jeg som sagt elektrochok, 19 behandlinger, som har smadret min hjerne fuldstændig. Alle former for hukommelse er rigtig godt smadret. Min indlæringsevne er voldsomt reduceret. ligesom nu, hvor jeg stopper op, så jeg har ofte så kan jeg ikke finde ordene. Ja, jeg er bare sådan kognitivt rigtig godt smadret i hjernen. Og det er da vildt belastende. Særligt fordi, at jeg så får det skide medicin lige efter. Det er pisse irriterende. Nå, men sådan er det. Det allermest irriterende ved det, det er, at hvis man hører det sidste nye fra idioterne, undskyld, men det er fordi, jeg er så tosset over det. Så mister man skam ikke, hverken hukommelse, noget som helst andet, elektrochok. Nej, man får det faktisk bedre. Man bliver faktisk bedre til at huske og indlæring og ramme mig i røven. Altså de vil ikke vedkende sig de her kroniske skader, og det er kraftedeme det værste af det hele. En ting er, at man får dem pådraget, men at de så ikke vil vedkende sig, det er fandme
Altså alle andre sygdomme, hvis du pådrog dig et eller andet under en eller anden behandling, så vil du jo komme i genoptræning eller et eller andet, ikke? Men her, der vil ikke engang vedkende sådan noget. Det kan jeg blive helt sjovt. Ja, tre indlæggelser, to med depression, en med mani inden for de sidste altså 2,5 år, og så en 3 år baglæns. Og det er vel egentlig historien. I de her 2,5 år, hvor jeg var stabil, er jo fuldstændig fantastisk. Jeg har været udsat for forskellige kriser i mit liv, og reageret som andre mennesker reagerer, og været skide bange for, at nu var jeg ved at ryge ned i en depression, men så er det gået over i løbet af 5 dage, og jeg tænkte, det er sådan en normal reaktion, ligesom alle andre mennesker også har. Så det er selvfølgelig kæmpestort, som 47-årig, og så for første gang i sit liv opleve, eller som 48-årig, for første gang oplevet et år uden en depression. Det er ret vildt. Og nu 2,5 år efter, der er det ligesom heldigvis, altså det er jo stort, at 2,5 år, hvor jeg har haft det godt og været stabil, har ligesom gjort, at, som I kan høre, det er jo ikke fordi, jeg har glemt min fortid, men det er den gode tid her, der fylder rent faktisk. Så det er pisse dejligt. Ja. Hvad vil din reaktion være, hvis du hører påstanden, psykisk sygdom findes ikke? Den her. Det er jo latterligt for helvede. Jamen, det er jo idioter. Altså, come on. Altså, seriøst, det er kræftet med idioter. Nej, undskyld. Der er ikke nogen idioter på den her jord. Der er bare uvidende og mindre intelligente mennesker eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Kæft, vi bruger mange penge i det her samfund på noget, der ikke eksisterer. Hold da op. Jeg tror også, kræft, det er egentlig også bare, hvis man har set et dårligt program i TV længe nok, og mange gange nok, så kan man udvikle kræft. Altså, det er tåbeligt. Det er meget tåbeligt. Hvordan påvirker dine diagnoser din hverdag? Altså, selvom jeg er stabil, så er det klart, der er en kæmpe forskel på før og efter. Kæmpe forskel. Men jeg svarer også til nutiden, og det er, at jeg er stabil. Altså, jeg kan simpelthen ikke... jeg kan da godt forestille mig, at jeg fortsat kan udvikle mig på nogle områder måske. Det ved jeg sgu ikke. Men sådan i det store hele, så tænker jeg, at det er sådan, som det er, når det er bedst. Jeg er som sagt alkoholiker, men jeg har været ædru i over 22 år. Og... Det er blevet ved at bruge en bestemt metode. Og den her metode kan hjælpe andre alkoholikere til at blive ædru med. Så jeg har hjulpet rigtig, rigtig mange alkoholikere i mit liv, eller de sidste 22 år. Så der er en masse ting, som jeg er rigtig, rigtig gode til. Jeg troede ikke, jeg skulle sige det her for åben skærm, men nu gør jeg det. Jeg har rigtig svært ved at komme i bad. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke sådan rigtig forklare, hvorfor det er svært for mig at komme i bad. Og der har jeg jo fundet ud af, at jeg er jo ikke enig om det her. Vi er rigtig, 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 rigtig mange, der har de her symptomer. Og hvad det er nøjagtigt, det ved jeg ikke. Men alligevel ved at snakke med andre, har jeg fundet ud af. Ja, men for de fleste mennesker tænker jeg, at det er bare at gå bad. Ud i bad, bum, bum, og så bum, bum. Nej, for mig der er det, skal jeg tøjet af? Skal jeg forholde mig til, at jeg skal have rent tøj? Så skal det andet jo til vask. Så skal jeg snart vaske. Ej, så skal jeg til vaske og hænge op på tørrestativ. Det magter jeg ikke. Nå, så skal jeg ud på toilettet, og så skal jeg tørre fliserne af. Og det der med vand, det er sådan noget med følelser-agtigt eller andet. Så skal jeg egentlig også barbere mig. Og altså, lige pludselig finder man ud af, at det er faktisk mange ting. Og det samme med at handle, det er også mange ting. Og så larmer der dernede, og det roder måske, og der er mennesker, og der står ikke priser på alle tingene. Og jeg har fundet ud af, at jeg har høje reoler. Når det er sådan en med høje reoler over det hele, det kan jeg ikke have. Jeg har fundet sådan en netto, hvor, en kæmpe netto, hvor at der ikke er nogen høje reoler. Jeg kan se hele rummet.
Og den er så stor, sådan døgnnetto, så der er aldrig så mange mennesker. Det føles ikke så mange mennesker. Den kan jeg godt lide at være i. Men så har jeg også fundet ud af, at jeg skruer sådan sammen, at uanset om jeg har en indkøbsliste med eller ej, så kigger jeg i alle steder. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Det er sådan nærmest OCD-agtigt, men det er det alligevel ikke, tror jeg. Men det er sådan, selvom jeg ved, hvad jeg skal have, så skal jeg lige... Det kunne være, der var et eller andet, jeg skulle have. Så også det har noget at gøre med, at jeg vil jo helst handle så sjældent som muligt, så det er jo bare med at få købt det ind, jeg mangler. Så derfor kigger jeg... Så derfor... Det tager mig en time at handle ind minimum. Så det er ikke bare lige... Så det er en del af min hverdag. Det er, at der er nogle ting, som jeg ikke er så skrab til. Her den anden dag... Der var et sted, hvor at, der stod en stor reol med alle mulige kopper, glas og alle mulige sådan noget, man selv kunne tage af. Og der var nogle fede kaffeglas, grus ting. Og så tog jeg sådan 20 af dem. Og så spurgte jeg en af mine kammerater, vi var sådan flere samlet, så spurgte jeg mine kammerater, som jeg skulle være sammen med dagen efter, om han ikke gad at tage med hjem og smide dem i opvaskemaskinen. Og så stod der en af andre kammerater og sådan rynkede fuldstændig med næsen. Det var jo for helvede et viskestykke. Så hans verden var bare doven. Men det handlede ikke skid om dovenskab. Det handlede om, at jeg har svært ved... Altså, igen siger jeg noget, jeg ikke har lyst til normalt at sige for åben skærm. Når jeg har spist... Nu har jeg heldigvis nærmest kogende ud af min hænge. Når jeg har spist, så skyller jeg mine ting af med det samme i det her kogende vand. Og så bliver det sat over, eller så står det og tørrer. Og så bruger jeg det igen og igen og igen og igen. På den måde så begrænser jeg, hvor tit jeg har en opvask. Fordi det er også noget af det, jeg er svært med. Hvordan har dine diagnoser påvirket dit liv generelt? Her tænker jeg på vennekreds, familie, arbejde og det store billede generelt. Så skal vi jo op til, hvor jeg får diagnosen faktisk. For indtil da, der har man jo ikke rigtig vidst, at jeg sådan fejlede noget. Og den får jeg også, som sagt, for 20 år siden i 98. Altså på det tidspunkt, der er min største vennekreds blandt ædru-alkoholikere. Og de kan sgu ikke rigtig løbe fra mig, fordi at det er sådan lidt en foreningagtigt fællesskab. Så de er sgu bare stuck with me, altså. Men der er ingen tvivl om, at jeg har været belastende. Særligt under manier. Der har jeg været rimelig belastende. Under depressioner har de jo ikke set så meget til mig, fordi der er jeg isoleret. Jeg har ikke... Der er ikke sådan noget for en familie, der har trukket sig, men jeg har manglet forståelse. Altså, jeg tror nok, at der lige har særligt været et familiemedlem, som har haft svært ved at sådan forstå det. Fordi at det var sådan mere, når man ikke orker et eller andet, så skal man tage sig sammen. Altså. Så der har været en der, der har haft svært ved at forstå sygdommen. Jeg må også, altså jeg har ikke, og jeg gør det generelt ikke, jeg har ikke lyst til sådan at klandre folk for noget. Men når det er sagt, så kunne jeg godt have tænkt mig, at der havde været nogen om sådan af de nærmeste, der havde sat sig lidt mere ind i, hvad fanden det var, jeg fejlede. Og jeg tænker også, at hvis jeg havde været kræftsyg, så havde jeg fået mere støtte, end jeg har fået. Jo, altså jeg har oplevet, som jeg var inde på tidligere, ikke, at og det synes jeg jo kræftet mig også er voldsomt, men jeg kan godt forstå det, ikke? At altså, der er to koner, der har sagt, nu smutter vi, hvor er den ene gjorde det, ikke? Og den eneste grund til, at jeg gik til psykiater der, det var også, altså det var jo, at jeg havde oplevet det en gang, ikke? Og nu stod jeg kræftet mig en gang til med et lille barn på under et år, ikke? Så ja, det er voldsomt, men jeg kan godt forstå det. Det kan jeg godt. Når det kommer til arbejde, der er det klart, at da det begynder at blive de her
3-6 måneder meget, meget svære depressioner. Der er jeg jo fuldstændig uarbejdsdygtig. Tidligere, der har jeg godt kunnet arbejde, selvom jeg havde den her moderate depression. Men nu er jeg jo, nu er det helt umuligt på det her tidspunkt. Og da jeg startede på pædagogseminaret i 94, så begynder jeg at drikke igen. Og det er simpelthen den måde, jeg overlever på. Så de første 2,5 år af de 3,5 år, jeg er i gang på pædagoguddannelsen, der drikker jeg. Og så ryger jeg i behandling. Jeg ender også med at få en førtidspension i allerede i 2003. 6 år efter, at jeg var færdiguddannet. Ja, så har jeg har kørt bus i 9 måneder siden i de her... Der har vi nu 18-15 år. Ikke? Hvis jeg havde et arbejde på 37 timer, og ikke havde overskud til andet, så ville jeg ikke kunne komme ud og gøre de ting, der giver mig livskvalitet. Så andre mennesker, som ikke har den her sygdom... Altså, jeg har det jo... Altså, jeg har faktisk... uden at overdrive, så skulle beskrive den her sygdom med et arbejde, så vil jeg sige, at vi snakker en halvanden til to stillinger om ugen. Så meget energi, synes jeg bruger på den her sygdom. Og det er jo sort snak for folk, der ikke ved en skid om det her, men prøv lige at tage den ind. Altså, jeg er på fuldtidsarbejde, bare ved at være mig. Ser du dig selv som syg? Hvis ikke, hvordan vil du så betegne det? Ja, jeg er syg. Men... For mig at være syg er ikke et spørgsmål om, altså, og det er også synd for mig. Fordi for det første er det ikke så, du har hørt på, og for det andet så er det dybt skadeligt for en selv. Uanset hvad fanden man fejler, uanset hvad ens livsvilkår er, så handler det om at finde fred med det og acceptere det, og så kan man komme videre. Men ja, jeg er syg. Når man siger, at være syg, det er at ligge uden for normalen. Og så er jeg syg. Og alt andet lige med alt det, jeg har sagt, så synes jeg da også, det er ret tydeligt, at ja, jeg er syg. Jeg kan ikke, som andre folk kan. Hvorfor tror du, at psykisk sygdom er så tabubelagt i forhold til fysiske lidelser? Det er jo her, hvor vi skal kigge ind af, fordi det er sgu vores egen skyld. I rigtig stor udstrækning. Og altså, hvis vi glemmer psykisk sygdom og bare tænker mennesker, langt de fleste mennesker er fyldt op med frygt for alt muligt lort. En standard frygt, som nærmest alle mennesker render rundt med, det er, hvad må de synes om mig? Hvad tænker de om mig? Og hvis de skal til at sige et eller andet i skolen, eller på arbejde, eller et eller andet, sådan frygten for, hvad tænker de nu, når jeg siger det her? Det kender alle mennesker. Mange mennesker kender lavt selvværd, sådan ikke synes om, hvordan de ser ud, eller et eller andet. Alle har alt muligt. Og normalen er jo, at det går vi og gemmer på. Vi har ikke lyst til at dele det med andre mennesker. Vores svagheder skjuler vi. Så det er klart, når man er psykisk syg, nu sidder jeg her for åben skærm, og i den grad blotter mig. Vær sød og respekterer det. Og fortæller, at jeg er svært ved at gå i bad, jeg er svært ved at handle ind osv. Det er jo fordi, man skammer sig. De almindelige mennesker skammer sig også over deres lave selvværd, som kommer til udtryk på en eller anden måde. Altså, nogle mennesker, de skammer sig over, hvordan deres næse ser ud. Altså. Så på grund af den skam og frygten for, hvad andre mennesker vil tænke, så gemmer vi på det her. Hvis vi skal bryde det her tabu, så bliver vi nødt til at...
Det er ikke bare noget, vi gør, fordi så bliver vi rent faktisk nødt til at skal arbejde med os selv, så vi får et bedre selvværd, så vi tør gå ud i verden og sige, det her det er mig, og jeg er pisse dejlig, og jeg er god nok. Hvordan har du det den dag i dag? Jeg har sgu gjort noget for at have det godt, og nu har jeg ikke de her fucking depressioner til at stoppe mig i at have det godt. Jeg har ikke de her manier, som også stopper mig for at have det godt. Så jeg har det rigtig, rigtig godt i mit meget, meget, meget simple, enkle liv. Ja. Har du nogle gode råd til andre, der har en psykisk diagnose, der måske sidder og ser med? Jeg vil altid sige, hvis du kan arbejde med dig selv, og nu tænker jeg ikke kun på din sygdom, men på dit liv generelt, på de ting, der er inde i dig, fra din barndom, opvækst, mobning, hvad fanden det er, så arbejde med det, fordi det vil styrke dit selvværd. Og jo stærkere dit selvværd er, jo bedre tror jeg på, at du kan komme... Jeg tror rent faktisk, det kan redde dig fra et selvmord. Altså, jeg tror, hvis mit selvværd havde været dårligere, så kunne det være, at jeg havde taget livet af mig selv undervejs. Og jeg tror, at jo bedre dit selvværd er, jo stærkere du er, jo bedre kan du komme igennem sygdommen, jo bedre kan du arbejde med helbredelsen af din sygdom. Så det er sådan en ting. Så vil jeg til enhver tid sige, lad være med at være alene. Opsøg fællesskaber for ligesindet. Det er afsindig godt. Det at være sammen med nogen, som ved, hvad det vil sige at have det, som du har det. Og der er min erfaring, at der behøver du på ingen måde have samme diagnoser. Fordi selvom man har alle mulige forskellige diagnoser, så er der så mange ligheder imellem. Fordi at alle de her ting, man ikke kan i forhold til, hvad fisk kan, har man ens i hvert fald også, ikke? Inddrag dine venner og din familie i din sygdom. Fortæl dem om, hvad der er, du lider af. Fortæl dem om, hvad dine symptomer er. Fortæl dem, hvordan de kan hjælpe dig. Det havde betydet ufattelig meget, hvis jeg havde gjort det, og der hver dag nede på mit trappetrin stod en portion mad. Fordi den portion mad ville ikke bare være mad, som ville hjælpe mig ved, at jeg ikke skulle bruge 7 timer på at gå og tænke på, at jeg også skulle lave mad på et eller andet tidspunkt, og jeg ikke magtede det, ikke vidste, jeg skulle lave. Det ville også betyde kærlighed. At der var rent faktisk nogen... jeg lige har tuget, når jeg siger det her. At der var rent faktisk nogen, der tænkte på mig og gerne ville hjælpe mig. Så inddrag dine venner og din familie i, hvad du fejler. Og lige så snart du kan, apropos, så vær med til at bryde tabuet. Det er ikke en dans på roser at være psykisk syg. Det er et område, hvor ligestilling hersker. For det kan ramme os alle, uanset etnicitet, alder eller køn. Men hvad skal man så stille op, hvis man en dag får stillet en psykisk diagnose? Hvordan skal man forholde sig i forhold til venner, familie, job og kollegaer? Eller hvad hvis du pludselig bliver pårørende til en psykisk syg? Hvad hvis det er din mor, din far, en af dine søskende, din ægtefælle eller dit barn? Ved du så, hvordan du skal forholde dig? Ved du, hvad du kan gøre for at hjælpe vedkommende eller dig selv? Den gode nyhed er, at der findes mange muligheder i Danmark. En af de muligheder er foreningen SIND, som er en forening, der kan tage hånd om både de psykisk syge og deres pårørende. Jeg har fået lov til at besøge SINDs landsformand, Knud Christensen, for at få nogle svar på nogle af de spørgsmål, jeg lige har stillet. Før jeg viser interviewet, vil jeg gerne hurtigt påminde jer om, at alle relevante link er i min videobeskrivelse. Jeg håber ikke, det er noget, du har brug for, men så ved du, hvor du hurtigt kan finde den relevante information, hvis det er tilfældet. Jeg hedder Knud Christensen og er landsformand i SIND. SIND er en interesseorganisation for mennesker, der er ramt af psykiske lidelser og deres pårørende.
og andre, som har interesse for psykiatriområdet. Hvad er Sinds vision? Vores vision er et samfund, hvor de rettigheder, der gælder for mennesker med handicap, også gælder for mennesker med psykiske lidelser. Og vi vil gerne have et samfund, hvor mennesker med psykiske lidelser kan leve et liv så tæt på det såkaldte normale som muligt. Hvad vil din reaktion være, hvis du hører påstanden, psykisk sygdom findes ikke? Ja, min umiddelbare reaktion er, at det lyder meget mærkeligt, hvis man kunne finde på at mene sådan, fordi vi ved jo, at der er mennesker, der har nogle psykiske lidelser, som på grund af den lidelse har det rigtig svært med livet, og har det rigtig svært med at overholde en tilværelse. Så hvis man påstår, at det ikke findes, så tror jeg ikke, man har mødt nogen, der har været i den situation at være psykisk syg. Hvis man får stillet en psykisk diagnose, hvordan skal man så forholde sig i forhold til job og rettigheder? Hvad kan man gøre? Jamen først og fremmest så vil jeg jo sige, at få stillet en psykiatrisk diagnose, det er jo ligesom at få stillet en hvilken som helst anden diagnose. Det betyder, at man har en lidelse, som er behandlingskrævende, og så skal man selvfølgelig forholde sig til det. Men man skal jo ikke konvertere sig til at være sin sygdom. Man skal huske, at man stadigvæk er et menneske, som er meget andet end den der sygdom. Så man skal forholde sig til, at man har en behandlingskrævende lidelse, men man skal også huske, at man er så meget andet, og prøve så vidt muligt at leve et såkaldt normalt liv også. Og det gælder jo også, hvis man har et arbejde, og i øvrigt ikke er så syg, at man er nødt til at opgive det, så skal man selvfølgelig også prøve at fastholde den tilknytning, der er til arbejdsmarkedet. Men det er der jo desværre nogen, der ikke kan. Men hvis man kan det, så er det en god idé at prøve at holde fast i så meget af det normale som muligt. Hvad så med pårørende? Hvordan skal de forholde sig eller reagere, hvis en nærtstående person pludselig får stillet en psykisk diagnose? Jamen for de pårørende er det jo helt præcis på samme måde, som hvis man selv bliver syg. Man skal forholde sig til, at der er der så en i min familie, som er så uheldig og har trukket det lod i tilværelsen og bliver ramt af den her sygdom. Og det bliver vi nødt til at forholde os til. Det skal hele familien, det skal hele netværket forholde sig til. Men man skal også huske, at man stadigvæk er en familie. Og at man er far, mor, bror eller kæreste, eller hvad det nu er, man er til den, som er ramt. Og det må man endelig ikke glemme. Min pointe er, at selvom man får en diagnose, selvom man får en psykisk lidelse, så skal man huske, at det ikke må fylde hele ens liv. Det ved godt, det i nogle perioder kan være svært, at det ikke gør det, men man skal prøve at holde fast i de almindelige relationer også. Lige lyst til at tilføje, at hvis man er pårørende til en, som bliver ramt af en psykisk lidelse, så er det en rigtig god idé, hvis man er så heldig, at man kan få tilbudt noget undervisning i, hvordan det er at have den sygdom, og hvordan det man som pårørende skal forholde sig til det, fordi så bliver man meget bedre til at være pårørende. Det er en super god idé, den kan jeg klart anbefale. Hvor kan pårørende søge hjælp til sig selv, hvis de for eksempel føler sig helt magtesløse? Heldigvis er det sådan, at nogle steder i den regionale psykiatri, der tilbyder man kurser for pårørende, og det er super godt, og det skal man absolut tage imod, hvis man får det tilbud. Det er desværre ikke alle steder, man får det, men hvis man får det muligt, så skal man det. Man kan også opsøge hjælp i interesseorganisationerne, som for eksempel SIND, som har både rådgivninger, men også andre typer tilbud til pårørende. Og det kan man også altid benytte sig af, hvis man ikke får tilbud andre steder. Også hvis man får, man må gerne komme hos SIND, også selvom man har fået andre tilbud. Hvorfor er psykisk sygdom så tabubelagt i forhold til fysiske lidelser? Kan vi gøre noget for at ændre det? Ja, hvorfor er det mere tabubelagt? Det er svært at svare på, men jeg er ret overbevist om, at det er der flere grunde til. Den ene er, at i modsætning til mange fysiske sygdomme, så er det ikke endnu helt klart, hvorfor man bliver ramt af sygdom. Der er noget mystik over det. Hvorfor bliver han syg, og hvorfor bliver hun ikke syg, og hvad er det? Hvad skyldes sygdommen? Det ved vi for lidt om endnu, og det er med til at gøre det lidt mystisk. Så er der også mange mennesker, der er usikre i forhold til psykiske lidelser. Ens måde at være på kan blive påvirket, og man kan opføre sig på en måde, som andre opfatter som mærkeligt. Og det,
det kan skræmme nogle mennesker, og det kan også være med til at gøre folk usikre. Så den der manglende viden, usikkerhed, og så øvrigt en masse fordomme, der har floreret omkring psykiske syge, som ikke mindst kan er hjulpet på vej af nogle af de grimme overskrifter, vi ser i, på især formiddagsbladene. Alt det der i sådan et mix er med til at fremme de her fordomme, der er om mennesker med psykiske lidelser. Hvad vil det betyde for Danmark, hvis samtlige individer med en psykisk lidelse bliver erklæret raske i morgen? Ja, det er jo det, der hedder et godt spørgsmål, men meget konkret kan jeg svare på, at der på nogle år siden blev lavet en beregning, der viser, at det koster det danske samfund 55 milliarder kroner om året, psykiske lidelser. Så det var det i hvert fald et svar, det er, at vi vil spare 55 milliarder kroner om året. Men jeg synes måske, det vigtigste, det er, at vi vil få et samfund med langt færre personlige lidelser, og det tænker jeg måske er endnu mere værd end de 55 milliarder, men lad os da tage de penge med også. Nu omhandler min video primært psykisk sygdom, men jeg mener, det er enormt vigtigt, at vi ikke glemmer de pårørende. Foreningen Bedre Psykiatri er en forening for pårørende, hvor de kan søge råd og vejledning ganske anonymt. Man kan sige, at Bedre Psykiatri er jo en forening for pårørende til psykisk syge, som er til for at hjælpe og støtte pårørende i hverdagen, men jo selvfølgelig også for at tale, kan man sige, psykiatriens, men også de pårørendes sag. Og det betyder, at vi er en organisation, som går på to ben, kan man sige, en organisation, som tager sig rigtig meget af at udforme og udvikle tilbud til pårørende, så vi kan hjælpe de pårørende, men jo selvfølgelig også en politisk og interessevaretagende organisation, som blander sig i politikken, og blander sig i politikken på landsplan, på lokal og regional plan, for simpelthen at gøre psykiatrien så god som overhovedet muligt, så den gavner både, kan man sige, de pårørende og selvfølgelig også dem, der er ramt af sygdommen. Støttetilbudene, som vi har, der er en række forskellige, som hele tiden udvikler sig i takt med, hvad tendensen, hvad rører sig, hvad har man lyst til at lave. Vi har en landsdækkende rådgivning, som er besat af professionelle rådgivere. Der er noget socialrådgivning, der er noget, kan man sige, noget ergoterapeutisk hjælp. Som har, kan man sige, en faglig vinkel og en faglig tilbud til de pårørende. Udover det, så har vi alle vores lokale afdelinger. Bedre Psykiatri har omkring 60 lokale afdelinger fordelt i hele landet. Så vi faktisk er repræsenteret i 96 af de 98 kommuner. Og det betyder, at vi har faktisk rigtig mange tilbud til pårørende ude rundt omkring lokalt i de små, mindre kommuner og samfund. Så vi er så tæt på som overhovedet muligt. Det er en meget bevidst ønske at komme så langt ud som overhovedet muligt i nærheden af der, hvor de pårørende er. Alle de tilbud, de bliver drevet af vores lokale afdelinger, som er frivillige, som bruger deres fritid på at arbejde for og med organisationen og for en bedre psykiatri. Og de arbejder både med at oprette samtalegrupper, pårørende caféer, lave informationsarrangementer, hvor man kan komme og blive klogere på psykisk sygdom, psykiatri og det at være pårørende. Så arbejder de også med at få sådan, kan man sige, gjort livet lidt lettere for de, både patienterne og for de pårørende i kommunerne ved at være med og forsøge at gøre indflydelse på de kommunale og de regionale beslutninger. Så man kan sige, alt i alt, så forsøger vi at have en organisation, som tilbyder rigtig mange forskellige muligheder som pårørende, hvor vi kan mødes og snakke, han er sagt, lige over, og man kan møde andre pårørende og snakke med dem, så man får et sparrings- og erfaringsfællesskab
Fordi det er noget af det, som vi erfarer, og igennem årene har erfaret, at det betyder rigtig meget, at man snakker med nogen, der ved, hvad vil det sige at være mig. Hvad vil det sige at stå med de problemstillinger, eller de dilemmaer, de udfordringer, sorgen, kederligheden, glæden, begejstringen, bekymringen, afmagten, som jo er nogle af de følelser, som tit kommer i spil, når man er pårørende. Og det at mødes med nogen, som kan sige, jeg ved lige præcis, hvordan du har det, fordi sådan har jeg også prøvet at have det. Det betyder rigtig meget. Og så kan vi herinde fra Landsforeningen eller fra Landssekretariatet give den faglige, professionelle sparring, når vi skal snakke om, jamen, hvordan skal jeg fortolke paragraf 42 i serviceloven som om tabt arbejdsfortjeneste. Hvordan kan jeg bedst gå ind og samarbejde med forvaltningen? Hvordan kan jeg komme til at få noget viden og noget information som pårørende og alle de andre, kan man sige, elementer. Men vi har jo selvfølgelig også en faglig ballast og en faglig forståelse af, hvad vil det sige at være pårørende. Og de følelser og de dilemmaer, som man jo også render ind i. Så man kan sige, at på den måde har vi i Bedre Psykiatri en ret god mulighed for at komme hele vejen rundt. Og vi bliver ved med at lave nye tilbud og finde på nye ting og nye måder at hjælpe og støtte på. Og blander os i et langt væk i forhold til den politiske verden og de politiske beslutninger i forhold til at vi skal have en så god psykiatri som overhovedet muligt. Mød Peter. Peter er 34 år gammel, arbejder på kontor og elsker at stå på rulleskøjter i sin fritid. Desværre så væltede Peter på sine rulleskøjter i går. Han slog hovedet og måtte en tur forbi skadestuen. Oh. Lægen konstaterede, at Peter havde fået en mindre hjernerystelse. Peter ringer til sin chef og fortæller, at han desværre må blive væk fra arbejde på ubestemt tid på grund af sin skade. Chefen forstår og ønsker Peter god bedring. Chefen skynder sig at informere kollegaerne om Peters ulykke. De reagerer med en blanding af bekymring og omsorg. Stakkels Peter, det var godt nok uheldigt. I frokostpausen beslutter Peters kollegaer sig for at sende en buket blomster til Peter for at ønske ham god bedring. Jeg håber snart, han kommer tilbage. Peter var uheldig. Det kostede ham desværre en sygemelding fra sin arbejdsplads. Peters kollegaer forstår ham godt, og han er glad for de fine blomster, han har modtaget. Peter glæder sig til at komme tilbage til sit arbejde og sine kollegaer. Mød Signe. Signe er 28 år gammel, arbejder på samme kontor som Peter og elskede engang at læse bøger. I går besøgte Signe sin læge. Hun var bekymret, fordi hun i længere tid havde gået og følt sig meget nedtrykt og modløs, uden at kunne sætte en finger på hvorfor. Lægen konstaterede, at Signe opfyldte alle symptomerne på en svær depression. Signe ringer til sin chef og fortæller, at hun desværre må blive væk fra sit arbejde på ubestemt tid på grund af sin diagnose. Chefen ønsker Signe god bedring. Chefen skynder sig at informere kollegaerne om Signes situation. De reagerer med en blanding af bekymring og forundring. Hun har også været meget tilbagetrukket på det sidste. I frokostpausen taler Signes kollegaer om, at de har svært ved at forstå, hvad der er sket med hende. Jeg så hende ellers grine i går. Hvordan kan hun så have en depression? Signe var uheldig. Det kostede hende desværre en sygemelding fra sin arbejdsplads. Signes kollegaer har svært ved at forstå, hvad der er sket med hende. Hun savner at høre fra dem. Signe er bekymret for at vende tilbage til sit arbejde og sine kollegaer. Hun ville ønske, hun var faldet på rulleskøjter og havde slået sig i stedet for, så alle kunne se, hvad der var galt. Det ville ikke kræve nogen dybere forklaring.
Hvilke fordomme omkring psykisk sygdom støder I oftest på? Jamen det er jo alt lige fra det der med, at psykisk sygdom slet ikke er en sygdom, til at alle, der lider af skizofreni, er i virkeligheden øksemorder og en spe. Så det er en bred vifte af fordomme, og så er det alt der ind imellem. Og vi møder folk, som er bange for mennesker med psykiske lidelser. Vi møder mennesker, som er utrygge ved at omgås mennesker med psykiske lidelser. Men jeg har lyst til at sige i den her forbindelse, det viser sig, når man laver undersøgelser, at jo tættere på man er, jo tættere man er på en, der selv har en lidelse, hvis man kender en personligt, så er man mindre fordomsfuld, end hvis man ikke gør. Så det bedste råd, man kan give til folk med fordomme, er i virkeligheden, at de skal tale med nogen, der har en psykisk lidelse, så finde ud af, at det faktisk er, at de er helt okay mennesker, ligesom alle vi andre. Altså, jeg støder ofte på fordom om, at det er helt forfærdeligt. Altså, at det er fuldstændig håbløst. Der kan komme sådan nogle bemærkninger om, at det er det ikke hårdt at arbejde med folk, der har en psykisk sygdom. Jeg synes faktisk ikke, det er hårdt. Altså, selvfølgelig er der nogle gange, hvor at man kan være bekymret for en, dem som man... jeg kan være bekymret for en, hvis jeg har et ansvar for. Men jeg synes ikke, at prognosen, altså det er den heller, prognosen er ikke dårligere end ved alle mulige andre sygdomme. Altså, man kan sige, det er også hårdt at arbejde med folk, der har kræft. Og der kan også være nogen med alvorlige bevægeapparatsforstyrrelser, som altså dårlig ryg, eller, hvor at prognosen også kan være, for de sværeste tilfælde, kan det også være svært. Men jeg synes, det er meget udbredt i befolkningen at tro, at psykisk sygdom, især alvorlig psykisk sygdom, at det er håbløst. Og det synes jeg ikke, det er. Det viser statistikkerne heller, at det viser, at også hvis man har skizofreni, så er der jo mulighed for at få det bedre. Ja, de dejlige fordomme. Jeg tror, den største, det er sgu nok den med at folk kan tvivle på, er det nu rigtigt? Du ved ikke. Også jeg får førtidspension, ikke? Kunne han ikke arbejde, hvis han gad? Den tror jeg også, der er mange, der har. Altså, det, der fylder mest, det er den her viden om, at man ikke, altså, at man faktisk kan blive rask. At psykisk sygdom ikke er en kronisk lidelse, og at det er noget, som man skal leve med resten af livet. Men at det faktisk er muligt at komme sig. At få det godt, og få et ganske udmærket og dejligt liv, selvom man har været syg. Det er sådan, kan man sige, meget det, som vi møder, når vi tager ud, eller når jeg tager ud, som i kraft af mit arbejde. Men i almen befolkning, så er det jo også den her med, om man er farlig som psykisk syg, eller ikke er farlig. Og der tror jeg jo på, at vi skal have rigtig meget mere viden om, at det er almindelige mennesker, der bliver ramt af psykisk sygdom, og at det ikke er noget, der er farligt. Men at det er noget, der skal tages hånd om, og der skal ydes hjælp til. Og at man godt kan få et godt liv, selvom man har været syg. Og at det handler om at få taget fat med hurtigt. Få lavet en hurtig hjælp, så man kan blive rask igen og få et godt liv. Hvordan kan man som psykisk syg eller pårørende bedst takle fordomme? Ja, det kan man jo gøre ved at være, hvis man kan, så være åben om sin sygdom. Fordi når folk møder en, som har en psykisk lidelse, taler med vedkommende, opdager, at der er måske nogle vanskeligheder. Det er der for mange med en psykisk lidelse, men der er også en hel masse helt normalt. Det er helt klart med til at nedbryde fordommene, så... Hvis man kan, og jeg er med på, at det er der nogen, der har svært ved, men hvis man kan være åben om det, fortælle om, ja, hvad det er, jeg har af problemer, men også fortælle om nogle gode historier, fortælle om, hvordan man har fået hjælp, hvordan man har fået det bedre, for eksempel ved at være i behandling, så er det helt klart også med til at nedbryde fordommene. Altså jeg tror, at det er det bedste, man kan gøre, det er at snakke noget mere om det. Altså... Det er jo sådan en psykisk sygdom, det findes i stort set alle familier. Jeg har talt det i min egen familie, der er frygtelig mange, der er psykisk syge.
eller har været det i perioder, og nogen er kommet over det, og nogen bliver ved med at slås med det. Men det at erkende, at det er faktisk normalt, og så er det heller ikke værre, altså det synes jeg er vigtigt. Så jo mere åben man kan være om det, jo bedre. Jeg synes jo tit, at psykisk sygdom er noget, man visker om. Jeg kommer ud for, hvis jeg har holdt tale et sted, eller hvis jeg er med til et middagsselskab, så er der pludselig nogen, der så siger, altså jeg har en søn, eller min jæse, eller hvad det nu kan være, hvad kan vi gøre? Og det, at det er altså noget, man ikke tør sige højt, det tror jeg er udtryk for nogle fordomme om, at vi ikke erkender, hvor almindeligt det er. Så hvis vi erkendte, hvor almindeligt det var, så tror jeg heller ikke, at man ville have så meget hemmelighed og skam omkring det. Ja. Hvordan jeg takler fordommen og støder på dem, afhænger af dagsformen. Hvis nu er jeg ikke rigtig godt kørende med den der åndelige sygdom der, som jeg bare er, og, ja, så kan jeg godt finde på at reagere med temperament. Hvis nu er det bare, og så siger han, har du ikke en opvaskebørste og viskestykke? Så jo, det har jeg. Og hvis jeg havde den i hånden lige nu, så ville du få den stå lige direkte op i røven, for eksempel. Ikke? Og det er jo ikke særlig hensigtsmæssigt. Så jeg tror mest af alt, og det er i hvert fald også det, jeg vil, det er, at jeg vil gerne møde fordommene med oplysning, kan vi jo kalde det. Så vi oplyser dem i stedet for. Det er jo også smart, fordi tit så tænker man jo også, angreb er det bedste forsvar. Så hvis jeg bliver sur, så er det nok, fordi der er noget om det. Så oplysning. Det er en opfordring til alle mine medvidende. Ja. Jamen, som pårørende betyder det, at man må indimellem bide skam af hovedet, han har sagt, og fortælle, hvordan det egentlig er. Altså hvad det er, der er på spil, at man tager ordene i sin brug og siger, at jeg er pårørende, men også forklare, hvad det vil sige at være pårørende. Fordi det som man kan nemt komme til, som der er en risiko for, når man er pårørende, det er, at man kommer til at dække over, hvordan virkeligheden er. At man derved ikke får anerkendt alvoren. Og anerkendt situationen, som den er, men at man ikke siger præcis, jamen min mand er faktisk ret depressiv, eller er ramt af noget andet, hvad det nu er, men at man ikke bruger, jamen han har det ikke så godt lige for tiden, så derfor. Men at vi tør sige tingene, som de er. Han har en depression, og det betyder, at han kan ikke komme med i dag, han kan komme med igen næste uge, eller hvordan det nu er. Men at man tør tale lige ud af posen og tage den ærlige snak. Og det gælder, kan man sige, både i den nære familie og i den lidt større bekendtskabskreds, men det gælder også, når man går på arbejde, eller når man bevæger sig i øvrigt ud i samfundet. At det er nødvendigt og vigtigt at kunne tale om tingene, og sige det, som det er. Og derved, kan man sige, kan vi få afmystificeret hele det psykiatriske område, fordi det er et stort område, og det rammer rigtig mange af os, på den ene eller på den anden måde. Enten fordi vi selv bliver syge, eller fordi vi bliver pårørende til en, som er blevet syg. Så vi skal kunne tale om det. Tal om det. Igennem det her projekt har vi hørt fra fire forskellige mennesker med vidt forskellige baggrunde og livserfaringer. Hvad de alle havde til fælles var viden omkring psykisk sygdom, og de var alle enige om, hvor vigtigt det er, at vi kan tale åbent om det. Det har jeg selv forsøgt at gøre her, og jeg håber, at der sidder mindst én person derude, der har kunne bruge det. For så har projektet været det hele værd. Psykisk sygdom kan ikke ses, kun i de mest ekstreme tilfælde. Det er måske medvirkende til at sætte normen for uforstående, og kan være skyld i nogle af de mange fordomme, der eksisterer omkring psykiske lidelser.
Det er desværre i langt de fleste tilfælde en usynlig sygdom. Tænk, at noget så almindeligt samtidig kan være så ukendt blandt den generelle befolkning. En person med en brækket arm kan ses langt væk. Men hvor mange mennesker passerer du hver eneste dag, som lider af depression eller angst? Vi gør det alle, hele tiden, uden at være klar over det. Psykisk syge mennesker er hverken øksemordere eller narkomaner. De værste tilfælde er ofte mere farlige for dem selv end for andre. Det kan ramme alle. Måske ligger det latent i din DNA, men bryder aldrig ud. Eller måske opstår det, fordi du er vokset op i et belastet miljø. Eller måske er der sket noget, som har givet en form for traume og derved har udløst en psykisk reaktion. Hvis der stadig sidder nogle benægtere derude, så vil jeg gerne spørge dig. Hvorfor kan alle kropsdele blive syge, men ikke hjernen? Livet kan betragtes som en leg, universet leger med sig selv. Det har sine naturlige op- og nedture. Nogle af os er bare mere uheldige end andre. Det er mennesker, der har brug for pleje og forståelse på lige fod med fysiske belastninger. Heldigvis findes der gode muligheder i vores lille land. Jeg har præsenteret jer for både sind og bedre psykiatri, som findes for at hjælpe dig, hvis du har behov for det. Jeg bliver også nødt til at nævne, at hvis du tilhører en af dem, der har det allerværst, så findes livslinjen også. Der er mennesker derude, der holder af dig, om du ved det eller ej. Giv livslinjen et opkald, hvis behovet opstår. Der er naturligvis kontaktinformationer i min videobeskrivelse. Livet har værdi. Vi skal ikke lade psykisk sygdom diktere, hvem vi er og hvad vi kan. Livet er fyldt med ting, vi kan smile af, og mennesker, vi kan udvide vores horisonter med. Det handler blot om at række ud og lægge sin skam på hylden. Livet er værd at leve, og sygdom er ikke alt. Det er selvfølgelig nogle gange lettere sagt end gjort at få lagt sin skam på hylden. Men husk på, at selv raske mennesker gemmer sig bag en facade i større eller mindre grad. Jeg er fristet til at sige, at når vi skal vise os selv frem til omverdenen, så gemmer vi os alle bag vores helt egen gedemaske. Jeg vil gerne runde min video af med at sige, at mennesker med psykisk sygdom findes. De er hverken dovne eller farlige, og de har ikke fortjent at leve et liv i skam. Mennesker med psykisk sygdom spiller ikke syge, de spiller raske. Hvis du selv har en diagnose, er mit sidste argument til dig. Du er ikke alene. Langt fra.